Dette er en vejledning til Muesli by Green Cottons økologiske, godt certificerede strækvikle. Denne bløde vikle er velegnet til børn fra de nyfødte og op til de vejer 10 kg. Find strækviklens midte, hvor Muesli-mærket er, og hold den mod maven, mens du krydser viklen på ryggen og trækker op over skuldrene. Viklen skal være strammere, end du tror. Stop enderne af viklen ned under mavestykket og kryds dem. Du kan binde enderne sammen på ryggen eller foran, som her. Fordelen ved en strækvikle er, at du kan binde færdig og bagefter placere baby, i det stoffet kan give sig meget. Tag nu baby op og placer først benene ind under stropperne i krydset. Babys numse skal være cirka ud for din egen navle. Siderne bredes ud over ryggen på baby. Hvis det er en mindre baby, kan hovedet støttes af en af skulderstropperne, og benene kan være inden for viklen. Fra 4 måneder er det okay at bruge denne oprejste bærestilling uden hovedstøtte. Til sidst trækkes mavestykket op og bredes ud over hele ryggen på baby. Det er vigtigt, at barnet sidder i fryststilling med knæene i højde med numsen, eller for helt små babyer, at knæene er trukket op under kroppen. Juster skulderstropperne, hvis de trykker. Hvis du begynder at få ondt i ryggen på grund af strækviklen, så gå eventuelt over til en fast vikle. Barnets hage må ikke falde ned mod brystet, og vejrtrækningen skal være ubesværet.